var fandme en, der dummede sig. Hold da op. Fedt. Det lykkedes det kraftedeme. Nu skal jeg bare lige have den på land. Den er stor, mand. Tror jeg. Fin fisk. Kraftedeme lige ved at give op på det her, mand. Slip. Ja, den er fin. Rigtig fin. Har en lille smule røde finner. Ej, den er flot. Ja, sgu. Der var den. En basse. Prøv lige at se den, mand. Og så på den lille dæks, der sidder helt derinde. Ej, hvor er det fint. Ja, sgu.